lige hoppe i bad. Så er vi... Nå, jeg skal lige prøve lyset her. Boom. Shit, man. Så er vi på vej op til bussen. Ja. Det der meget skarpt det lys der. Det kan godt være, altså man kunne godt se mig nu uden det lys, men nu prøvede bare lige at sætte det på. Vi er på vej op til bussen. Klokken den er lidt over 5. Eller den er 5:30, tror jeg. Eller den 6. Ej, den er 6. Vi skal på bussen 10 minutter over 6. Yes. Men vi skal med toget til København over til Splay, og så skal vi optage i dag. Og så tænker jeg muligvis at se, om jeg kan finde noget tøj til Guldtuben. Det er snart her. Jeg havde prøvet at lede efter, fordi jeg ville gerne have lavet et eller andet specielt. Men alle de er sådan, at du vil få tid for set ud. Det er bare sådan, jeg har sådan skrevet rundt til folk sådan 2 måneder før. Og så har de valgt at svare. Ingen gang en måned. Men ja, fuck det. Nu skal vi til København, og så må vi se om det der senere. Nu skal vi i hvert fald derover. Hvor ligner det her en film på alle måder? Noget jeg ikke vil se. Virkelig. Jeg er nok heller ikke glad til at ramme mig. Den skal jeg sætte mig aldrig at se. Sidder man her klokken 6 om morgenen og venter på sin bus, I gør. Så prøv lige at overveje, hvad den lige siger rejseplanen nu. Der er lang vej til København nu, ikke? Hold nu kæft, mand. Kan du gå med døren? Og så er det jo godt, at det... DSB også altid er forsinket. Dejligt. Så kunne jeg nå det tog, der var planlagt alligevel. Etage, så jeg tager den her nøjervogne. Ja, næsten lige så nøjer som den der, der var på den, det hotel, vi var på her forleden. Har du ikke lært sådan noget med, at du skal sidde oprejst med ryggen og sådan noget? Det. Det er derfor, du har den her stol her. Jeg er stadig ny. Sidde sådan her. Ja. Sådan der, så får du ikke problemer med ryggen. Nu skal vi filme, så ses vi lige om lidt. Hej, hyhu. Bare lige køn den derovre. Køn den derovre. Tag den igen. Jeg tager den ikke igen. Det er jo ikke Alberts blok, vel? Hej. Vi laver lige sådan en, hvor vi overtager Kasper. Nå, mikrofonen skal tændes. Jeg skal. Hvor tænder man mikrofonen? Kan du? Nå, det kan vi ikke se. Vent så. Film mig selv. Jeg tror bare, den er tændt, når det er. Skal vi også lige tænde den der? Klik on her. Okay.
det er jo professionelt vlog, der. Den er epic. Jeg tænker... I kan huske, at I kan tjekke vores kanal. Den er også nice, ja. Alle de tre kanaler, vi har. Sådan, der har for mange flere subscriber, sådan den her i hvert fald. Og så, hvad der ellers, så... Årets vlogger. Jamen, jeg vil også sige... Ej, det skal vi ikke, fordi jeg ved godt, at Kasper, han har mega mange fans af hende. Skal jeg være helt ærlig, så synes jeg faktisk, at Kasper har fortjent den over flokket der. Ja, jamen, jeg synes også, Kasper gør det mega. Jeg synes faktisk, han gør det bedre end dig. Helt ærligt. Stem det på Kasper. Og så... Så skal Kasper da være med at mobbe os? Jamen, hvis han mobber os, hvorfor skal de så stemme ham? Jamen, jeg tror, vi har gjort sammen nu. Skal lige gætte. Vi skal lige bruge dig i en video. Hvem tror du, vi er mødt nede i dernede, vi filmede? Kim Larsen? Nej. Hvis jeg siger sådan... Er det rigtigt? Jeg skal lige have lidt mere på. Nej. Og hvem fuck har vi mødt? Rasmus Sebak. Nej. Han står lige hernede i pakken. Jo. Really? Ja, du vil lægge dig ned, hvis du vil. Det er rigtigt. Nej, det er kæde. Jo, han var lidt ned og sige hej til ham. Er I ikke venner, eller hvad? Nu... Er vi færdige med at filme, og nu skal jeg filme med med de pækhoveder. Det bliver spændende. Jeg har lige optaget vidt. Ja, Kasper kan bare være med i videoen og bare sidde klar om nogle så har jeg fået redigeret og hele muligheden. Nu var det faktisk sådan, jeg skal ikke noget rigtigt i dag, så vidt jeg husker, så var det meningen, jeg ville tage hjem. Men nu har Hoffe, han har inviteret på pølsefest. Skal i biffen. Så ja, det må vi hellere sig til. Så, nu skal vi til pølsefest. Det betyder sausage party. Den joke kommer ud, det kommer jeg til at sige mange gange. Ja, fordi vi to er to fyre. Med pølse, og der så, tager til fest. Ja, så hvis vi ligesom må slå pækkene sammen. Jamen det gør vi senere, når det bliver mørkt. Okay. Goddag, Kasper Harding. Det er en Aperol Spritzer, du har fået. Det er Aperol og Spritzer. Lufter af sæbe. Det lover sådan noget ud, synes jeg. Ja, jeg ved det godt. Hvad fanden er det for noget love? Du skal lige informere, at jeg skal til. Du ved, at jeg ved, du ved, du ved at drikke dig mod til, at jeg skal pølse. Okay. Hvordan kan vi få dem? Det er jeg har skrevet ned, hvor mange gældsang vi drikker. Indtil videre har vi drukket to koldbarer. To Aperol Spritzer. Nu har vi fået to nye koldbarer. Hvad er det der oven på dit kamera? Det er hårdt. Det bliver hentet af Abdul. I en Kia. Abdul, han har skrevet, vi kommer og henter jer, det går mod til at blive rigtig, rigtig. Fedt. Nu skal jeg lige filme jer i storbyen. Ja. Altså, er du ikke hele tiden alligevel? Nej, jeg aldrig. Det synes du er tit. Du ved faktisk godt, det er et halvt år, jeg har vlogget i dag. Hver dag. Vi fejrer det så? Ja, det er det, vi fejrer. Vi fejrer det i dag med pølsefest og kold bajer. Ja, fedt. Det er fandme godt, mand. Ja. Hvad hedder det? Jeg har selv prøvet at øve mig i en vlog. Jeg er simpelthen så dårlig til det. Ja, det var det. Kan vi lave en vlogception? Jeg gør sådan her. Du har ikke vlogget i dag, har du? Nej, der er ikke mere at starte. Nå, hvad er det? Hvad så vloggen? I dag er det... Eller vloggen. I dag er det Kasper Harding og Hoff, som skal ind og se... Pølse. Ja. Fest. Og det er ikke et show, som Rune Kahn har lavet. Nej. Det er en animationsfilm, der handler om... Det er faktisk en film. Ja, det handler om, at der er et brød, der gerne vil ind og ligge i en... Nej, det er pølse, der gerne vil ind og ligge i brød. Kasper har vlogget i et halvt år. Så vi drikker bare imens. Og så gør jeg sådan her. Godt, så, det, så er det en ting, ja. Det er smart. Skal vi begynde på det? Vi ser den. Vi hygger. Det kan være, at jeg kan låne nogle af dine optagelser fra... Det kan du ikke. Nej, det er det. Det er den store derovre med forskellige farver. Det er den der store bygning der. Ja. Sætter du pris på Olsenmanden? Jeg elsker gamle danske film. Jeg er Dirk Passer og Olsenmanden. Ja. Og jeg er faktisk også familien Gyllenkål. Olsenbanden, da de lavede det der kuppet over alle kub. Ja. Det var en film, der kørte derinde, som var en film, der så kom efterfølgende den. Jeg tror måske, den hed Olsenbandens sidste bedrifter. Så, ja, det var den der, hvor den ene døde.
Nej, der er ikke nogen, der døde af dem. Jo, der er ikke nogen jo, i Rosenbanden, der er døde. Prøv, Kjell han døde i den sidste. Ja, i den alder, det er nummer 13, men det her det er nummer 6 eller 7 af dem. Nå, så kan det bare den sidste, så det ikke var den sidste. Det er 76. Okay, ja, okay. Ja. Men der var det jo herude på facaden. Der var en dør derovre, hvor Egon kommer ud og er ved at falde ud og ramme den her gade. Og det er meget sjovt og specielt. Jeg elsker at se gamle den. Så for satan. Er det ikke lige her? Jo, det er fedt, man. Så det du siger, det er, at der er en dør her, som Egon går ud af? Jamen det var der dengang, men om det var om på den anden side. Har de fjernet den? Ved du hvorfor de har malet bygningen, de her farver? Ja. Sådan der, du må hygge dig. Oh, det er ligesom Titanic. Der hvor han kommer ned. Det er vel lidt for en person. Der er ikke nogen bajer på det her. Jeg har en idé, ikke? Ja. Når vi kommer op, når vi har købt det, vi skal have at spise til derinde, ikke? Og slik og sådan noget. Mm-hmm. Så skal vi sige op på skranken, når de siger, hvad det koster, så siger vi, hey, ved du ikke, om jeg er? Okay, det er en aftale. Du gør det. Vi er jo nødt til at have popcorn. Stor. Skal vi sådan dele som en stor, eller hvad? Ja, ja. En stor poppy. Det er den største. Så tager man altid sådan her. Så får man flere i. Så tager vi den der, eller hvad? Ja, ja. For helvede, det er varmt. Ja, det er popcorn. Og for helvede! Satan! En nosse-cola. Ja, lige præcis. Bare sådan en lille nosse-cola. Dem her. Ja. Vil du have en Stato eller den anden? Jeg skal have sådan en blanding af Fanta og cola. Den hedder Swift Pop. Hvad er det? Ja. Det fik jeg, da jeg var lille. Jeg er hjemme og hjemme. Så hvor ser du Topstar henne? Hvor? Nå, det er den der. 177. Det er faktisk rigtig fint, det vil jeg gerne fortælle. Ved du ikke, hvem vi er? Jo. Ja. Så burde vi få det gratis. Sagde han lige, vi har fået meget mindre cola, end vi kunne. Ja, men det var fordi, han sagde, at I kan gå hen og lave en kæmpe cola. Så siger jeg, nej, jeg skal ikke have en fucking stor cola, når jeg skal ind og se pølsefest. Hvor det ikke handler en skid om cola, det handler om pølser. Ja, ja. Og hvad drikker du til pølser? Fucking øl. Ja. Jeg skal have klassik. Du skal have klassik. To på dig. To af dem, og de er store. Ja. Den største, den der. Ja, den største, jeg har. Jeg æder med den store, mand. Får vi en lidt gyldne gratis? I hvilken anledning skulle det lige være? Kender du os ikke, eller? Nej, så... Okay. Okay. Okay, så er det fint nok. Jeg skal lige have noget at tage op med. Du kan ikke lade mig være. Nej, det er det, jeg spurgte dig jo. For helvede, mand. For satan. Jeg er ked af. Kom der. Kan køre vi? God film. Tusind tak. Så for satan. Der er ikke andet. Hej, velkommen til min egen fucking biograf, hvor jeg har taget Harding med. Så dummede I jer alle sammen, der ikke gad med. Ja, fedt det her. Er det en rigtig beef? Det tror jeg, det er. Nu skal vi se film i. Shit, man. Shit. Jeg føler mig voldtaget. Jeg føler mig voldtaget, og så det, som de har taget, da de lavede dem, det vil jeg også prøve. Det vil jeg gøre godt nok. Det tror det bades. Skal man ud her? Ja. Så kan vi begynde at se en anden film nu? Ja. Det skal du for meget. Det er mega smart. Hvad må vi ind og se i den film? Ja, den handler om sex. Sexpølser. Brød og pølse. Ja. Nu går vi ud på gaden, så laver vi en sketch om det. Du har snakket om det? Jeg skal lave en anmeldelse af den nu. Men du så altså ikke noget, vi gjorde? Nej. Jo, det gjorde jeg. Super. Hvad rater du den pølsefest? Fra 1 til 5 pølser, hvor den femte pølse er taget LSD og fucked up. Nummer 5 pølse. 5 pølser? Ja. 5 LSD-pølser? Ja. Det gør jeg også. Så det er hvis forfærdeligt. Så har vi fået set pølsefesten. Nu er jeg på vej op til stationen. Jeg fik lige filmet noget til Hadfe, noget han skal bruge. Noget anmeldelse af filmen. Den var super fucking syret på alle ting, det måder. Men... Altså, det er en film, man skal se, synes jeg. Selvom det er ikke, fordi det er et vidunder på nogen måde. Men nu skal jeg med toget og hjemmet igen. Så lad os komme på tog i.
Skal vi ikke lige tænde hende? Shit, mand. Det var op. Yes. Jeg tror bare, vi siger tak for i dag. Tak fordi I så med. Så fik vi brugt lyset. Jeg vil smutte ind i sengen nu. Klokken den er mange, og det er den ikke, men jeg skal sove. Og jeg skal sove fucking længe i morgen, så vi ses nok i morgen middag på et tidspunkt. Tak fordi I så med. Vi ses. Hey. Jeg glemte forresten helt at sige noget. Jeg tror jeg kun, jeg har sagt det en gang i dag. Men i dag, der er det sgu nummer halve år vlog. Daily vlogget i et halvt år. Det er sgu mere, end jeg havde regnet med at kunne. Lad os lige tage et halvt år mere, ikke? Helja hubba.